Vi skal også have skrevet nogle becifringer på, nogle akkorder. Den første akkord skal stå her. Det er igen tekst, lidt på samme måde som sangtekst. Til for et tekst, så er der mulighed for her at finde akkordsymbol. Og igen ser vi, at genvejen er kommando K eller kontrol K på Windows, så det kunne jeg også bare have tastet. Og så er det egentlig bare at skrive bogstaverne C. Når jeg hopper videre, så hører man akkorden afspillet, og den går automatisk videre til næste slag. Det er en lille smule tungt. Her skal jeg have F og G. Men jeg kan også gøre det lidt hurtigere. Nu skal jeg have gjort det samme igen. Jeg kunne kopiere og sætte ind, men jeg skriver C. Og hvis jeg nu taster Command eller Control på Windows og pil til højre, så hopper den helt hen til næste takt. Så det er en lille smule hurtigere, hvis man skal have en akkord i takten. Og se. Sådan. Har jeg brug for senere hen at for eksempel udvælge alle becifringer for at kopiere dem, så er der flere gode måder at gøre det på. En simpel måde er for eksempel at klikke på den ene becifring, holde shift nede på tastaturet og klikke på en længere henne, så vil den markere alt det mellemliggende her. Sådan der. Og så kan jeg for eksempel højreklikke og vælge kopiere, hvis jeg har brug for det. En anden måde er, at man kan højreklikke, og så er der det, der hedder vælg lignende eller mage til på denne nye linje. De virker lidt forskelligt afhængig af, hvad det er, man bruger det på. Man kan være ret snede til for eksempel at vælge alle becifringer, hvis man bare skal have dem fjernet. Der er lige det her med afspilningen. Hvis jeg trykker på spil nu, så hører vi også becifringerne spillet. Og jeg skal lige op i starten. I kan høre klaveret i baggrunden. Og det er jo ikke sikkert, man ønsker det. Der er to måder, man kan slå afspilningen af becifringer fra på. Det ene det er at gå ind i mixeren, klik her i toppen. Så kan man simpelthen se akkorderne. Det er simpelthen det spor, der er herhenne. Og der vil jeg simpelthen klikke på M for mute. Så kan jeg skjule mixeren igen. Så hører vi ikke længere den. En anden måde, hvis jeg lige slår dem til igen. Det er nok det hurtigste det her, men en anden måde er at markere samtlige becifringer. Så gå ind i egenskaber her i paletten, og så kan man fjerne det her flueben ved afspil. Det er jo en metode, som kan virke, hvis man havde et lille stykke, nogle specielle noder eller et eller andet, som man ikke vil have afspillet undervejs, så kan man bruge det her. Det er lidt sværere at opdage, hvis man nu så gerne vil have det gjort den anden vej.